Hydrovertic er en innovativ virksomhed, som tilbyder vertikale væksthusløsninger til selv de mindste gartnerier i landet. I Hydrovertics moderne vertikale væksthussystemer er der indbygget sensorer, som opsamler data som pH-værdi, CO2, temperatur, strøm og vandforbrug og meget mere. For bedst muligt at administrere denne data, præsenterer vi Hydrovertic Insight. Hydrovertic Insight sætter brugeren i første række og formidler et moderne og et brugervenligt design. Hydrovertic Insight er udformet til 2 forskellige prototyper. Vi har udarbejdet en interface for væksthusets personale, som giver dem muligheden for at logge data. Derudover har vi managerprofilen, som er beskyttet af en PIN-kode, og som giver mulighed for at indhente komplicerede data og administrere dashboardet. Det første, jeres brugere bliver præsenteret for, er dashboardet. Her vises en grafisk dataoversigt over det valgte stativ i realtid. Her får brugeren også muligheden for at justere efter tidsramme, tidsinterval og stativnummer. Derudover så kan du klikke på Se graf, og her der får du muligheden for at se en mere detaljeret visning af den valgte værdi. Som bruger kan du klikke på knappen her for at se dagens rapport. Derudover kan du klikke på menulinjen her for at se flere døgnrapporter og hente dem som PDF eller til udskrift. Som endnu en tilføjelse har vi implementeret et plantebibliotek, hvor brugeren nemt kan tilføje alle sine afgrøder og tilgå informationer om dem. Ydermere så kan brugeren få et overskueligt overblik over sine stativer med oplysninger om bakkeinformationer og start- og slutdato. For at give den bedste brugeroplevelse vil vi gerne sikre en optimal forståelse for Hydrovertic Insight. Og derfor tilbyder vi et katalog med alt den nyeste information om Hydrovertic Insight. Afslutningsvis har vi opstartet et nyt Hydrovertic Facebook-univers med fokus på at promovere jer på det internationale marked. Her oplyses der om jeres businessstruktur samt inspirerende insights til jeres systemer og software. Til opsummering tilbyder vi jer et splinternyt redesign af jeres softwaresystem, som vi kalder Hydrovertic Insight. Dertil har vi skabt et internationalt Facebook-univers samt et gennemgående og beskrivende katalog. Alt sammen for at styrke gartneribranchen og bæredygtigheden.